Det er formentlig en ret afgørende kamp, der åbner gruppen her mellem Tunesien og Senegal, fordi en eventuel taber den her kamp vil formentlig få svært ved at komme videre i turneringen, så meget på spil. Jesper, lad os begynde over vej. Tunesien eller Senegal, hvem kommer stærkest ud af det her åbningskamp? Jamen, jeg er egentlig ligeglad. Jeg skal bare have, at der ikke rigtig er nogen, der kommer så stærkt ud af det. Jeg kan godt tænke mig, at det bliver en målfattig kamp, og det vil ikke overraske mig meget. For 20 år siden så havde man sådan en idé om afrikansk fodbold. Det var sådan noget meget flyvsk noget, enormt offensivt, dårligt defensivt. Det var det nok også. Men det er altså udviklet til at blive noget meget kompakt noget, stor fysisk styrke hos holdene. Vi så det også seneste Africa Cup of Nations for 2 år siden. 2,13 mål i snit. Det er uhyggeligt lavt. Det er lavere end Italia 90, som var en kedelig omgang for de, der kan huske det. Det kan jeg huske lov ikke. Derfor synes jeg, at et Asian-spil på under 2 mål, således at hvis den for eksempel ender 1-1, jamen, så får jeg pengene retur trods alt til knap odds 2. Det synes jeg er ganske pænt, netop fordi, som jeg siger, der er ikke nogen, der har lyst til at tabe. Og har du set, hvordan Senegal spiller? Det er nogle år siden efterhånden, vil jeg sige. Jeg kan bare notere, at Algeriet må betegne sig som det stærkeste. Mindst 2 mål i deres seneste 13 kampe. Du kører den lige tøllet. Ja, men det skal stoppe på et tidspunkt. Det bliver nu. Ja, altså, tager jeg pengene igen, hvis det er. Det lever jeg med. Jamen, jeg har også Senegal som svage favoritter, men som du selv lige nævnte, at Algeriet er med i gruppen, og de er formentlig favoritter til at vinde den her gruppe. Så jeg siger, en taber her kan godt ryge ud. Jeg har også med på dit spil, Jesper. Jeg tror også, vi får en meget forsigtig åbning på de afrikanske mesterskaber for de her 2 mandskaber, og det går. Jeg synes, det er fint selv, under 2 mål. Senegal var altså god i 2002, ikke? Og det er ikke langt. Hvor de ikke går videre for. Nå, ja. Nej. Du lyder ikke helt enig med os? Nej, ikke i en målfattig kamp. Det turde jeg ikke, sådan som Senegal spiller i øjeblikket. De scorer ret mange mål, og de har vel en af de bedste offensiver overhovedet ved slutrunden, hvis man ser på trupperne, om de så kan udnytte det eller ej. Men som du siger, det er en meget vigtig kamp, fordi de to andre hold i gruppen, Algeriet og Zimbabwe kommer til at spille fjerdeviolin i den her gruppe. Algeriet har taget 3 point tidligere på dagen, må man formode. Det er meget farligt at tage den her kamp, fordi så bliver det altså meget svært at gå videre. Så jeg tror, at begge hold vil passe på med ikke at løbe ind i et nederlag og spille kryds. Og det er fedt. Atrakt. I øvrigt så har Tunesiens 4 af deres seneste 5 slutrundkamp sluttet uafgjort. Ja, så et remis deroverfra, det er også meget, meget forståeligt, men altså, vi tror altså ikke, at det bliver særlig underholdende, i hvert fald målmæssigt, når der sparkes gang i de afrikanske mesterskaber mellem Tunesien og Senegal.